Efter ind til hviledag, den første af de to indlagte i dette års Tour de France, ja, så er turfeltet igen på farten. Ikke så lang fart, kan man sige, i dag. Det er Tour de France, dette års Tour de France korteste udgave, nemlig 160,5 km, de skal tilbagelægge i dag. Men man kan sige, at det er også en stilhed før stormen i morgen. Ja, der kommer nemlig dette års tours længste distance på 237 km, så et eller andet sted, så hænger det jo sammen. En etape her, som altså er den første af en lille håndfuld i Massif Central. En start, der indikerer nogle dage, hvor det nu for alvor begynder at gå opad. Men man kan sige, at i dag er det lidt stilhed før stormen. Det er let kuperet med to indlagte kategori 4 stigninger. Det bliver meget værre, jo længere vi kommer hen på ugen. Der har været meget stor aktivitet i feltet derude fra de allerførste kilometer af dagens etape. Utrolig mange udbrud har forsøgt at komme afsted. Og endelig, ja, så er det lykkedes for to af rytterne, nemlig Landalus fra Euskaltel og Simeoni fra Dominar Vicante, som er kommet afsted, og de har altså nu 1 minut og 1 sekund ned til hovedfeltet her. Ja, vi kan se, at mønstret er fra i dag igen, at det er den gule trøje, der har sat sit hold til at køre. Altså Thomas Voeckler, som imponerer mere og mere, som med autoritet på en måde har forsvaret trøjen, også med meget fornuft og økonomi, kan man sige, i brugen af sit hold. Men altså i dag har han taget sit hold til at køre her et vyv ud over Lac de Vassivière, som er en meget, meget stor sø, 1000 hektar, som vi før har stødt på i Tour de France-historien. Den har været skueplads for store enkeltstarter. Og her starten. Ja, den går jo fra Saint-Léonard-de-Noblat, og det er en af Tour de France-legendens største navnes hjemby, nemlig Raymond Poulidor. Og vi ser her, hvor løbet bliver givet frit, at der kommer udbrud med det samme. Iban Mayo har været ude, den gule trøje har været ude, CSC har været ude, som vi kan se her. Her var noget, der kunne have været et seriøst udbrud, men der var det et lille problem, kan man sige. Det var, at den gule trøje sad i udbruddet her. Og det lader blandt andre US Post jo ikke gå upåagtet hen. Nej, det er sgu egentlig, det han har de 10 minutter der. Det er, man giver ikke mere til en så farlig rytter som ham. Og der har vi Mayo. Nej. Jo, det er Mayo, og det er ved den første bjergpassage på dagens etape. Vi ringer Mayo med González. Lige efter, og det er de første bjergpoint, der blev kørt, men derefter så blev feltet altså samlet igen, og så kom udbruddet her fra Simeoni og fra Landalus, og i øjeblikket 1-12, to herrer, som er langt efter i klassementet. Landalus mere end 20 minutter efter afslappet Armstrong. Og ligner en mand, der har fuldstændig styr på løbet her. Her bliver skubbet lige ud i et hæle. En af rytterne der. Jeg tror faktisk, det er Bobby Julia, der fuldstændig slipper styret. Og en lille spalæres rytter. Men her ligger en CSC-rytter, desværre. Er det Sastre? Det kunne være Kurt Aslip. Ej, det er forfærdeligt. På et tidspunkt. Jeg ser det her igen. Dr. Port i gang med at kigge på ham. For ham mobiliseret. Opmuntrer ham. Giver oplysninger om skadens omfang. Hvor uheldig har man lov at være. Ja, det er kedeligt. Han bliver tiljublet, fordi han kommer på cyklen igen, men er tydeligt rystet. Og ryster på hovedet simpelthen. Synd for Aslesen. Arvsen. Kurt Aslesen op på cyklen igen.
Og mens vi fulgte den norske rytter, så er forspringet fra de to udbrydere ned på 1.11, og der bliver sat voldsomt tempo. Fassa Bortolo har angrebet. Det er Fletcher, der forsøger igen. Men Domina Vacanta har altså også sendt en rytter med her, har altså også en helt op i front. Også afsted. Jens Fugt angriber. Landalus ligner en mand, der godt kan finde på og stikke af. Jeg synes, han kigger voldsomt meget tilbage og har gjort det længe. Perron her forrest trækker for CSC. Her de fire, der sidder nede bagved. Der sidder Bogart og Jens Fugt. Kilometer for de to herrer, der har siddet ude det meste af dagen. 16 sekunder er der ned. Simone kigger sig tilbage. Det bliver en afgørelse mellem de to herrer. Her kommer feltet ned bagved. Under 500 meter ind til mål. Bliver det Simeone eller Landalus? Simeone åbner op. 400 meter igen. De er forbi svinget. Vi ser ikke ud til at have blevet ramt af nogen massestyrt. Feltet kommer tordnende ned bagfra. 250 meter ind. Simeone kommer de dernede i huset og kommer bankende ned bagfra. Bonen er der også. Kan de holde hjem? Det bliver på meteren, det her. Vanvittig afslutning, de bliver hentet nu. McEwan kommer op. Det bliver fuldstændig åben. Hvem vinder? Den kan jeg simpelthen ikke se herfra. Den er på linjen simpelthen. Helt fantastisk. Gørelsen igen. Den er fuldstændig lige. De kigger på hinanden. Ingen rækker armen op. Der er gang i målfoto. Ingen officiel meddelelse endnu. Og der er... Den ser ud til at være... Det bliver McEwan, men det er med få centimeter. Det her, det er cykelløb, når det er sjovt. Der er meldingen kommet til McEwan. Hernede ved CSC, Perron, der kommer ind. Her en lille mand, der har fået endnu en stor dag i cykelkarrieren. Som vi havde forventet fra starten af. Ikke? Og så på et tidspunkt så får de lov at køre de to, og så kommer der så ro på. Hvordan ser det ud med Kurt Aslaugsen? Vi ser, han styrter. Hvad der sket med ham? Ja, Kurt har slået sig. Ikke? Det er tredje gang, han rydder ned, og det er uheldigt. Han har slået ribbenene utrolig meget, og det er svært at sige på nuværende tidspunkt, hvordan det er det. Vi ser også Jens Fugt kom kørende bag efter feltet på et tidspunkt. Hvad skete der med ham? Ja, men han sidder lige bag styret, og han styrter ikke selv, men bliver selvfølgelig bremset ned og bekymret for Kurt, fordi Kurt var helt væk, ikke? Og,
og skal lige sørge for, at han er okay.